undskyld, jeg har allerede brugt mine 3 kroner. Halløj med jer. Så er vi tilbage igen. En Laura, der spiser en masse knækbrød, som er lidt mere frisk end sidste gang. Der var hun syg. Men i dag, der skal vi kigge på det her Princess Libby Frozen Party. Og hvis man kan høre Laura, så er hun lige ved at spise knækbrød. Så det tror jeg også, jeg gør. Skål derude i knækbrød. Skål. Skål. Nå, lad os se på det. Her. En lille dame i træ. Er det Libby? Jeg kan godt huske hende fra nogle af de andre apps. Det der Libby. Prinsesse Libby. Det der med prinsesse og når den er sådan nogen der, når hun skal besøge de andre. Og så den der med færge, når hun skulle på ferie. Hun skulle på ferie, ja. Prinsesse Libbys ferie. Lad os kigge, hvad vi skal have her. Det ligner noget, hvor man skal give hende nogle ting på der, inden hun skal afsted. Det er mange af de apps, der du vælger, Laura. Der er der sådan noget, kan jeg se. Det snakkede vi også om sidste gang, men og jeg sagde, at der kom ikke flere af de her apps, men det gjorde det lidt alligevel. Ja, og det men de næste to apps, som Laura anmelder, som jeg allerede har fundet nu, dem er der noget andet. Har du ikke noget kævleværk i? Jeg synes, jeg ser lidt. Det må være kameraet, der gør, men Lad os komme lidt videre her. Nu er du bare væk i hendes tøj på. Sådan noget. Kan vi ikke se nogle andre ting på anden? En gave. Hvad så der? Login bonus. Det gider jeg ikke. Det kan du, når du har prøvet det 7 dage. Prøv at gå lidt ud, og lad os se nogle af de andre ting, man kan. Hun skal lige have hendes handsker på. Hun gider ikke på beskidte hænder. Er det? Men Libby skal ikke have noget andet hår. Jeg kan godt lide det her hår. Mhm. Tror jeg, det er fint. Ikke det der. Det har vi lige gjort. Det har vi faktisk ikke gjort. Dreamcatcher, det er en drømmefanger. Det er, når man sover. Hvad skal man have? En drømmefanger kan beskytte dig mod dårlige drømme. Så du vil have en rigtig god drøm i nat. Hvad skal man her? Du skal lave din egen drømmefanger. Det er min drømmefanger. Så sætter du fjer på den og sådan noget. Hvorhen? Og du skal trykke herover. Du skal trykke på dem der er, ikke? Her. Den der for eksempel. Så er det en guld drømmefanger. Wow! Så det er rigtig hyggeligt. Jeg gider godt have den som guld. Nu skal jeg bare have fjerne på. Jeg skal ikke have nogen fjer på. Godt. Var det det? Juhu, prøv at kigge. En drømmefanger. Og man kan tage et billede af den op i hjørnet, hvis man har lyst. Ja, men jeg har lige den her. Sløjfe. Og så skal vi lige gå videre. Juhu. Lad os se, hvad vi så kan. Jeg fik 3 snit nu. Ja. Skal vi prøve maling, eller det herover der kan man prøv at tage malingen der. Her der står coloring. Coloring, det betyder coloring. Farvelægge. Don't worry, I'll do it. Bare rolig, jeg gør det. Så skal du vel farvelægge noget af det her. Jeg tror snemand. Der. Så kan du farvelægge der. Med nogle farver. En rød snemand. En rød handske, mener jeg. Hov! Der var en nisse, der skubbede til mig. Det skal du ikke. Nej, lad os lige sætte den sådan her. Jeg henter lige noget. Ja? Hvis du bare ved af den. Okay. Ja, 3 kroner. Nå, undskyld, jeg har allerede brugt mine 3 kroner. Nej, det er det. Hvis jeg lærer, så sidder den over her faktisk ikke. Jeg har allerede brugt 3 kroner. Har den der. Jeg har bare brugt 3 kroner på en blå. Nå, men Sådan en der 3 kroner. Okay, den blå det. Så på viskelæder, så kan man viske ud igen, hvis man vil have en anden farve på.
Det er simpelthen en coloring-app, en male-app. Det er fantastisk, Laura. Lige om lidt, så henter vi maling, og så farver vi Laura i hovedet. Ej, vi har ikke ansigt. Og vi har masser af sådan noget lege-make-up. Jamen, det er kun make-up. Og det skal vi... Og husk nu, at bagefter vi har lige lavet vores apps, så skal vi tage os make-up i mit hoved og se smukket. Og så, vi filmer det. Det ved man aldrig. Ja, det ved man aldrig. Men går du ud, så kan vi se lidt flere ting fra den, inden vi ser, at den her app, den er færdig. Anmeldelsen. Hvor mange donuts skal den have? 75. 75 donuts. Ja. Vi er ikke færdige. Nej, prøv lige at gå ud og så tage den anden ting, man kan. Altså, hvorfor gider du ikke så meget at kigge på det her fjolledis? Nå, så får den i grøn. I grøn. Nå, men det var bare for at lige se, om der var nogle andre spændende ting i appen også. Det er der. Det er der. Godt, jeg har lavet den der. Og så et lille puslespil. Nej, hvor er det fint. Hvor hører nissemanden hjem og den handsken der, ja. Jeg tror, man kunne bytte rundt på dem. Nej. De to røde handsker. Den havde jeg lavet, den der. Så fik du tre snipper nu igen. Ja. Congratulations. Uh-huh. Tillykke. Okay. Tror du så, vi åbner noget andet? Der. Tror du, der er masser af ting på sådan. Så prøv lige den der. Den der. Ja. Dekoration. Det betyder, at man dekorerer noget, børn. Børn. Nu skal vi dekorere noget. Tror du, det er en adventskram? Nej. Det tror jeg. Tror jeg ikke. Nå, lad os prøve. Lad os prøve. Det er mit. Nå, det er nok værelset. Jo. Så kan du indrette. Vi indretter et rum, i stedet for at lave en adventskrans. Glædelig jul. Okay. En lille sang fra sofaen, og der bliver sunget videre. Jeg ved ikke, hvor de bliver så skøre, de børn. Det må være for moren. Så har du en drømmefanger op mere der, ja. Det er drømmegodt. Hvad prinsesse Lippi? Frozen party. Til dem, der synes, det er spændende. Hey. Synes ikke, det er det spændende. Synes du ikke, det er spændende? Jo. Du har lige givet det 75 donuts. Det er for 75. Nu må der starte åbnes op for dig. Nej, jeg skal hjem. Fordi jeg glemte ikke noget. Jeg glemte prinsen. Fordi der var en prins. Prins Valia. Er det prins Valia? Du er så fjollet. Ikke det. Tror vi, at sige, at det er fint? Nej. Er vi? Godt. Nu skal jeg have noget på gulvet. Jeg tror bare, vi siger, at Laura, hun fortsætter med at gøre værelset rigtig pænt her. Men, nej, den adventskrans. Så fik I også lige den med, selvom man ikke kan se den ude siden der ordentligt. Tak for nu. Hej. Siger nej. Du, siger du farvel? Nej, det vil jeg ikke, fordi vi skal ikke trykke. 20 sekunder. Hvad er det, du gerne vil vise? Hvad er det, du gerne vil vise? Jeg ved ikke. Vi har nogle andre ting, vi skal kigge på, jo. Så siger du farvel noget? Farvel. Adios. Hallo. Hallo. Husk, hvis jeg har lyst. Hvis jeg har lyst til at like vores videoer, så gør det lige. Fordi vi vil rigtig gerne lave mange flere videoer. Og så er det jo fedt at se, hvor mange der følger os og gider være med. Ikke? Så masser af videoer herfra, både for Laura og Tobi og Tristan. Husk at tjekke Tobi Bold ud, hans YouTube-kanal også, og Tristans Hule. Det er deres YouTube-kanaler. Men det var lige alt for mig og Laura. Ha' det dejligt.